Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når det er, I får tid til det. Så får vi lige lidt mere med på egen film. Hej Freja. Og nu kan vi også lige fremme på min finger. Hør den der. Nu beder vi på god underholdning. Ikke bide i min ærme, Freja. Din bandit. Det er en velspillet komedie, for det med Reese Witherspoon, der har vundet en Oscar, og Tom Hardy, der lige har været nomineret. Så er den der. Så nu kommer der fredagsfilm. Så er den. Bare skub hende ned, ikke? For hun må ikke være i sofaen, når hun bider i lagene. Men marsvinene laver ikke ballade. De hygger sig bare. Nu skal du lige passe på, ikke Lulu?